tænker meget over herude på kronen, altså, hvordan vi godt kunne tænke os at drive restaurant og kro. Vi faldet meget over den der gamle tanke med, at en kro er selvforsynende, at man har alle ting selv. Så derfor så har vi prøvet så vidt muligt at organisere vores krydderurtbed her, så vi selv kan producere det, vi kunne tænke os at bruge. I forlængelse af tanken med, at vi godt kan lide, at vi er så selvforsynende som overhovedet muligt, så har vi sat et lille drivhus op her, hvor vi producerer tomater. Der har vi sådan nogle fine, små nogle her, som er enormt søde og er fantastiske til forretter eller til vores frokostanretninger. Så har vi en chili om bagved. Mest af alt, fordi kokken er vilde med det, sådan rent privat. Så har vi en lille smule peberfrugt, der vi har oliven og citrontræer og masser af krydderurter herinde også. Sådan. Så det kan vi benytte også i vores madlavning. Så det, jeg står og plukker med her, det er mynte. Lækker fed chokolademynte. Så har vi forskellige slags karse. Vi har bredbladet persille. Tagetes. En blomst, som mange kender. Den smager fantastisk af bladene. Har vi lavendler, vi så tørrer, og så bruger vi ind på vores toiletter som duftfrisker. Så har vi rød skovsyre. To forskellige estragoner. Løvestikke, melisse, timian. Og så kommer der dill også. Så vi føler en enorm tilfredsstillelse i, at vi selv kan gå ud, og så kan vi plukke de krydderurter, vi gerne vil have, og vi kender nogenlunde styrken og smagen på dem, og så vi føler os beriget af det. Vores have er enormt rige på ressourcer, vi også kan benytte os af. Vi har flere forskellige æblesorter, vi har mirabeller, vi har hasselnødder, og så har vi den skjulte skat valnødder. Dem bruger vi de grønne her, dem bruger vi både til at lave valnødsnaps af, men vi er så også begyndt at sylte dem. Tager et halvt år for at bejde sådan en grøn valnød her, til den bliver spiselig, men så er den skal også klar til, når det bliver vinter, så man får de fine, søde, aromatiske valnødder her. Så har vi et enormt gammelt træ her, der står. Mynten her, som jeg står og plukker, er den her stærke, kraftige chokolademynt, der virkelig er power på. Den er groet vildt ude i vores have, så har vi gravet den op, og så har vi sat den ind i vores kasse her. Typisk så bruger vi den til forretter, hvor man hakker den op, blander med fløde eller med en creme fraiche 38, så man får det her friske spark ind til noget, der er lidt fedt, og så fungerer det enormt godt på forretter. Det kunne være saltet laks og så en myntecreme til, og lidt syltet rødløg eventuelt. Men vi bruger det også, hvor vi tager en masse kviste og plukker sammen til ligesom en lille buket. Og så kommer vi ned i vores tekander, kogende vand på, og så får man sådan en meget, meget fyldig, parfumeret myntete. Det smager fantastisk. Så det bruger vi det også til. Men så er mynte også traditionelt set sådan meget kendt for at være brugt i det søde køkken. Men det har en god anvendelsesmulighed.